YouTube. Og i dag der skal vi lave en Five Nights at Freddy's video. Ja, det bliver sgu da ret fedt at komme med Five Nights at Freddy's igen. Altså, jeg kan godt se, det er lang tid siden jeg sidst spillede, ikke? Men nu er det sgu blevet tid igen. Okay, sige den bare, så skulle ske en skid. Så den bare lidt bag. Jeg kan lige alt her. Her, der, der. Jeg vil lige herfra. Godt. Så er en video. Så står der stille. Nej. Godt. Ja. Med det her spil, der hedder faktisk et første spil. Og hvis I kan se det den første video, så sender jeg et link til den første video i beskrivelsen. Den sidste video, den hvor jeg lavede Counter-Strike, ikke? Ja. Der var lidt grimt, der var et lidt grimt banner på, eller ikke grimt, men jeg skulle kun fiske ud min inventory. Hello. Jeg har fucking lige lukket det op. Men ja, der var jo thumbsnake lidt grim. Ja. Fuck det. Eller, man kan se det ok, men nu er det lidt grim, for det er bare med hvid skrift, men ja. Vi kan sgu bare lidt videre med, jeg ved ikke, om jeg vil sætte thumbsnake med på min video, og det tror jeg gerne. Måske. Ja. Og jeg filmer ikke med Fraps. Jeg filmer med OBS. Det er faktisk bare også lige til at livestreame, men det er faktisk ok godt at have. Der er så sorte kanter der, der så vil sige, hvis man har en bærbar som mig. Så. Hold nu kæft. Kæft! Prøv at tage en lille mand. Chok! Holy shit! What? Er det bare mig, eller så er jeg en bamse lige her? Okay! Ja. Nå. Vi må prøve igen. Jeg tror det her, det jeg tror bare, vi spiller. Ja, det her, det bliver nok den sidste nat, jeg prøver, og så altså, den bliver ikke så langt, den her video, men den sidste nat, jeg prøver, og så kommer lidt videre video i morgen, eller senere i dag, måske. Hej. Okay. Det var da tidligt, du kom. Jeg kan nogle gange også bare vente, jeg kan lige have et initiativ til, at nogle gange skal gøre det. Det er ikke hele tiden, jeg skal gøre det, men det er bare nogle gange. Hvis jeg har lidt problemer, så skal I tage sådan her, så vi går lige over på sådan en her. Kan se. Okay, jeg kan ikke lige vise det lige nu, men okay. Hvor det er, hvor kommer det fra, mand? Så er I her, I kan se, nu er der ikke nogen bamser her. Så hvis I venter, så kan det blive sådan der. Så kan I risikere. Se, så hænger der en bamse der. Det skal I nogle gange. Fuck, han er der ikke mere. Jeg tror lige, jeg får lukket til for min ventilation, inden de render ned i.
Okay. Som jeg ser, vi går lidt videre her. Der er ikke lige nogen, der er her. Så ja. Jeg tror, jeg stopper videoen her. Hej, hej, tjød.